Jeg er så glad for at se, at mine folk er i live. Det er også et rigtig godt udgangspunkt. Jeg vidste ikke, at jeg havde en elektrisk guitar. Det er nemlig tid til sommertur. Jo, og sådan er det jo. Lige så sikkert som, at det kræver lidt øvning. Ja, men altså, det er jo ikke fordi, vi øver os ihjel. Jeg kan lige så godt være ærlig at sige det. Det gør vi ikke. Men bare vi har viljen. Det skifter hele tiden. Ja, hver eneste sekund. Til at ville det optimale for den sang. Så kører det. Der var mødetid klokken 11, 12, 13 stykker. Ja, der siger danke. De sagde ikke så meget, drengene. Det er fordi, vi lige har stået op. Men de var der, og de kunne deres ting. Og så sagde Maj Nielsen fra Broadway. Sagde Maj Postkort fra Hawaii. Ja, der er jo ikke. Ja, slå de der to slag, så er jeg inde i rytmen, i stedet for at klikke der. Ja. Bare verset, ikke? Ja. Altså, bare den aller sidste dag. Jeg synes, det er meget fint, men var det ikke, vi havde ikke lidt mere snigeagter i går? Eller? Har du to solo i første? Nej, jeg tager bare en. Nå, okay. Og så har jeg den til sidst, ikke? Vi skal lige blive enige om nat på jorden, hvad det var. Passerne, så. Ja, nej, så lad det er fint. Bare ved, vi har dig, så vi skal nok rette os efter dig. Ja, fint. Fint. Men poweren i det her skulle gerne ligge i sang. I omkvædet. Spiller du ikke med fra starten? Det gør de hvert år, det her. En såkaldt produktionsøver. Det er sammensætte et godt show og få nye indfald, nye idéer. Afprøve nye idéer med gamle numre og sådan nogle ting. Men alt sammen med det for øje, at vi skal have et godt, organisk show. Ja, hvad glæder jeg mig mest til, at det foregår i den samme gode ånd, som det har været i 25-30 år. Og vi har glæden hver gang, vi hopper op på scenen. Ja. Yes, men lidt musik at slutte på. Sæt mig bør med pigens lokker. Så ved jeg, at du tænker på mig. Og Juliet. Du kan også tage noget af hver især af jeres, måske. Så kan det være, at der kommer noget lidt mere intelligent ud af det. Det er ikke sikkert. Nej, og derfor lukker vi den bare her. Find en koncert på siden og kom ud. Der er masser af muligheder. Vi ses.